Hvad fanden sker der her? Du kan godt være for. Prøv at, men hvad fanden er det, I laver? Jannik, du må også blive dum. Du ved ikke, hvad vi er her for. Jeg har jo sagt, jeg har de fucking penge til jer, men jeg skal nok skaffe dem. Du er udmærket godt klar over, hvor mange chancer du har haft. Vi skal have de penge nu. Jeg har pengene, mand. Bare rolig. For helvede. Så kom med dem. Hvor er de så henne, hva'? Jeg har dem ikke nu, mand. Prøv at, hvis I bare vil... Hvis du ikke har pengene, hvad fuck kan vi så bruge det til? Okay, Jannik. Du har præcis 24 timer til at skaffe de penge, og tiden starter nu. Du ved, hvor du skal møde os. Hvis du ikke er der, Hallo? Hallo, kan jeg lige komme forbi lige hurtigt? Jeg har brug for din hjælp, klar. Prøv at høre, Jannik, det er slut. Prøv at høre her, Jannik, vi er ikke sammen længere. Prøv at høre, jeg har brug for din hjælp, klar. Jamen, jeg gider ikke hjælpe dig. Du har ikke lavet andet end at være nar over for mig. Hvorfor skal jeg hjælpe dig? Prøv at høre, det er slemt, klar. Det er rigtig, rigtig slemt. Jeg skylder en helvedes masse penge væk. Men jeg kan ikke bare låne penge af René, og så slet ikke til dig i hvert fald. Prøv at høre, jeg skylder 250.000 kroner væk, og hvis jeg ikke skaffer dem, så dør jeg. Altså, for helvede. Jannik, du fyrer så meget pisse af. Du kan sikkert bare bruge mine penge til mere sjov. Jeg er seriøst klar, bare hvis du kan, så hjælper. Altså, du er den eneste, jeg kan komme til, for helvede. Hvem er det, du skylder alle de penge med? Hvorfor? Coke, det er noget lort, klar. Coke? Fucking coke? Jeg skal nok prøve at hjælpe dig, hvis jeg kan. Jeg skal nok gøre, hvad jeg kan. Kom, ud med dig. Pas på foden. Ud med dig, Jannik. For helvede. Hallo? Er du her? Er du herude? Ja. Har du penge, Jannik? Ja, men jeg har skaffet pengene, jeg har dem nu. Så kom med dem. Der er bare lige den der lille detalje, jeg har dem ikke sådan der præcis på mig lige nu, de er på vej. Altså, de er her lige om lidt. Jannik! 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 Jannik, vores aftale var 24 timer. Der er gået 24 timer nu. Hvad gør vi? Det skal jeg fortælle dig. Vi venter et kvarter, så er de her penge, der på her. Jeg mener, altså, nødt til, at de giver mig en sidste chance for helvede. Altså, jeg er jo fast kunde. Okay. Au for... Fuck!
Aftalen var 24 timer, Janne. Desværre.